Hun viser mig alt, hvad hun har tilbage. Og det er en taske, hvor det er lige lykkedes hende i sidste øjeblik at få nogle enkelte familiefotos. Sin søn, som hun er stolt af, fra nogle sportsstævner, og et lille familiealbum og en fuldstændig tilmudret pose, hun har her. Hun har ingen steder at bo. Hun har mistet alt. Det er, hvad hun har tilbage. Stakkels kvinde på 65 år, som måtte svømme for livet. Men hun har sin familie. Alt smuldret til. Tragedie uden lige. I'm so sorry. Så har hun fået lidt med tøftige ting og sager her af redningsarbejdere. Men hun har ikke fået et bad nu i 5 dage. Der er kun koldt vand her i byen i Sendai. Hun har næsten ingen mad, men snart kommer hun videre til noget familie, hun kan bo hos. Hun får ingen erstatning, siger hun, af regeringen eller forsikringsselskabet. Det her, det er, hvad hun har. Arigatou gozaimasu. 私の財産です。